klippe det igen, og se her, og så smide det ned. Og så smide det ned. Og så så må det træ. Og så den næste vindstokker til brug til. Markus. Så skal Markus. Ej, se. Ej, for 0. klasse. Kom. Igen. Ej. Kom nu. Okay, kom. Så gør jeg det. Nu starter jeg hernede. Det bliver godt. Og du skal se her. Du må lige kigge her. Pas på. Vent lidt. Se her. Ja. Er det ikke sjovt? Se, der er en vindstop. Og det kommer. Næste. Prøv at se. Oliver, mens du får det vand, så kommer det ned i jorden. Markus, vi er ikke færdige. Ja, vent lidt. Det her er området. Her kommer der jord ned i vandstokken. Kom. Ja, nu er jeg klar. Pas på. Se.